Tak skal du have. Det lyder meget fornuftigt. Jeg hedder Daniel, jeg er overlæge på neurologisk afdeling, og vi neurologer har det med at komme på banen, når CT ikke viser noget. Ikke også? Når CT viser en forklaring, så er alle tilfredse, så kommer neurokirurgen, interventionister. Men hvad med, hvis CT nu ikke viser noget? Ikke også? Vi har en patient med en akut hovedpine, CT ikke, viser ikke noget, og så kan vi allerede puste ud, det er meget vundet. Men hvilke diagnose er der, vi må ikke overse? Hvilke patienter med akut hovedpine og negativ CT-scanning må vi ikke sende hjem, fordi de fejler nu alvorligt, som enten er potentielt livstruende, eller som truer dem på deres førlighed eller syn eller på andre måder. Og det er det, som det korte oplæg er baseret på. Hvilke af de CT-negative hovedpine-diagnoser må vi ikke overse? Og neurologer siger jo, at vi er rigtig gode til at tænke i mange sjældne diagnoser, som ingen har hørt om før, men egentlig kan vi ikke rigtig behandle nu. Heldigvis er det ved at vende lidt, men det er rigtigt, at vi har rigtig mange diagnoser. Og når man har den her akutte hovedpinepatient, som har en blank CT, så står man med det problem, at det er et hav af diagnoser, som ikke skal overses, eller som man i hvert fald skal have en mente. Og hvordan skal man nu få systematik på dem? Og der er forskellige måder at gøre det på, men jeg tror for jeres vedkommende, så er det nemmeste inddeling, som jeg kan komme på, det er, at hvad viser de forskellige undersøgelser. Vi skal selvfølgelig have en akut patient med hovedpine, vi skal have en angiografi, og vi skal have en lumbalpunktur. Ikke også? Så vi kan lave et sådan treskins model, hvor vi har diagnoser, hvor CT-angiografi viser os svaret. Det er ikke et aneurisme, men det er noget andet. Okay? Så har vi de diagnoser, hvor CT ikke viser noget, men lumbalpunkturen giver os svaret. Og så har vi det tredje lag, hvor både CT-angiografi og lumbalpunktur er negativ, men patienten fejler alligevel et eller andet alvorligt, som man ikke må overse. Så det er tankegangen, ikke også? Men sådan man tænker som akut neurolog, når man kommer ind og overtager efter mine kolleger her og står med en patient, som klager over akut hovedpine, og CT'en er blank. Så vi starter med en CT-angiografi, og den fik vi jo heldigvis allerede. Skal vi se den næste. Tak. Der har vi flere forskellige muligheder. Men vi har arterielle etiologier, og vi har venøse diagnoser, som vi skal huske på. Og herover, der ser vi faktisk noget, som ligner det, som vi har set før, vasospasmer. Og vasospasmer, som har en eller anden association til delayed cerebral ischemia, det kan man også se som et primært fænomen. Og det kan igen have adskillige årsager, men en diagnose, som er meget hot, det er det her RCVS, Reversible Cerebral Vasoconstriction Syndrome, hvor man altså får flere thunderclap headaches, som ligner Suprarac, men det er ikke Suprarac, men man får massive vasospasmer. Og det hedder reversible, fordi det ofte har en god prognose, og det går over sig selv, og når man laver en angio efter 3 måneder, så er det væk. Men man kan også få infarkter og blødninger, og man kan også dø i det her. Jeg har set i hvert fald 3 patienter med RCVS, som vi har mistet på grund af, at de har akkumuleret infarkter simpelthen. Det andet store emne, som man skal tænke på, det er selvfølgelig dissektioner. Og der skal man huske, at dissektioner de kan opstå over det hele, intrakranielt, ekstrakranielt og så svarende til aorter. Og det her er som de her, det er det, som det her, de 4 patienter skal demonstrere. Ikke også? Her i det her hjørne har vi en patient med en intrakraniel dissektion. Intrakraniel dissektion, det er nu sjældent, men vi ser det nu efterhånd, hvor vi bruger flere og flere angiografier, og det er oftest er det unge patienter, og oftest er det patienter, som har haft et forudgående traume nogle dage, før de udvikler en stroke. Ham her, det var en Tourette-patient, en teenager med tvangsadfærd, og han var ude i byen og kunne altså ikke lade være med at drille nogen, og han fik bank. Kom så godt over det hele, men 5 dage senere så udvikler han altså en stroke. Så har vi den unge kvinde her, som har en, hvilken diagnose her, hvor sidder dissektionen? Det er en carotis dissektion her, hun har en hypoglossus parese, ikke også? Og
Dissektioner kann sehr viele CNS-Symptome, wenn man es gar so husker, die kann die periphere Kranienerve utfall. Und den meist allmählichen, som wir sehen, der ist ein Hypoglossusparese, på baggrund af en karotisdissektion. Und der ist simpelthen, fordi der afgår, hvor enten er det på grund af lokal tryk, eller så er det på grund af vasa nervorum, som afgår direkte fra karotis interna til nervus hypoglossus. Så når man har en ung patient, som klager over hovedpine og har en tungparese, eller når man har en patient, som ikke klager hovedpine, men har en akut opstående tungparese, tænk karotisdissektion. Andet klassisk sted, hvor kan dissekere det, er selvfølgelig i vertebralis, hvor man får en Eicher-infarkt for eksempel, eller en vertebrales infarkt, lateral medulloblongata. Og det er, det kan opstå efter nakkemanipulationer, men det behøver det ikke, ligesom med karotisdissektioner. Ved 50% af alle tilfælde finder vi et relevant trauma i anamnesen, men 50% opstår uden at der er foreligger trauma. Vertebralesdissektioner, de opstår gerne ved V3, der hvor arterien slinger sig ind via atlas og punkterer dura og forløber fra in extra til intrakranielt. Og så skal man altid huske på, at den angiografi, som man bestiller, den skal ikke kun være en intrakraniel eller en halsker, den skal være fra og mere aortabuen, fordi en vigtig diagnose, det er en aortadissektion. Hvor ofte sker det? Jeg har sikkert set 6-7 patienter med en akut aortadissektion. Og de kommer alle ind med en eller anden form for fokal neurologisk deficit, akut opstår der med eller uden smerter. De er svært bevidsthedspåvirkede, svært instabile i deres kardiopulmonale situation. Og hvis man ikke har lavet en komplet arteriografi, så kan man overse den aortadissektion. Og det har selvfølgelig en meget dårlig prognose, hvis man overser det. Så det er CT-negativ hovedpine, hvor angiografien er positiv. Det giver os et svar. Så har vi de patienter, som har en CT-negativ hovedpine, og en angiografi er også negativ. Så laver vi lobalpunktur. Og hvad kan den vise? Jo, enten viser det nu er infektiøst, eller så viser det blødningsprodukter. Ikke også? Så her har vi en CSF-sample. Fra en kronisk subarachblødning her, med en akut subarachblødning. Her skal man huske, vi plejer at vente i 12 timer, for at de der blødningsderivater bliver synlige. Man kan godt gøre det efter 6 timer. Det fungerer også, men man skal være opmærksom på, at den der gamle regel med, at en lumbalpunktur udelukker en subarach mellem 12 timer til 14 dage, det tror jeg altså ikke rigtigt på. Det er noget, som kom fra et gammelt studie i JNNP, hvor man har rateret en 25 patienter med CT-verificeret subarachblødning og har stukket dem serielt og set, hvornår forsvinder de der blødningsderivater. Og det første, som forsvandt, var efter 14 dage. Men det er jo en helt anden situation, det var CT-verificerede blødninger. Når vi har et lille warning leak, så har vi måske 1-2 milliliter blod. Og vi har til enhver givet tidspunkt ca. 150 ml spinalvæske, som vi udskifter 3 gange om dagen. Så vi producerer ca. 0,5 liter om dagen. Hvis vi der tilfører 1 ml blod, det tror jeg ikke på, at det ikke er udvasket efter meget få dage. Så hvis man har en anamnese, der er bestikkende med for eksempel vedvarende symptomer, og det er gået nogle dage, så skal man altid som flere mænd men CT-angiografi for at kigge efter det der aneurisme. Og så kan lumbarpunkturen selvfølgelig vise, at nu er infektiøst, og det er nu er viralt eller nu er bakterielt. Herpes simplex encefalitis er selvfølgelig den diagnose, som er mest, som er den hyppigste virale encefalit, som vi har. Det bliver forbløffende ofte mistolket som en akut infarkt. Og så den her patient, en ung kvinde, som blev fundet hemiparetisk afatisk, man havde en anamnese med 0-dages febrilje, hovedpine, og hun havde en herpes simplex encefalit, som dog blev desværre først opdaget dagen efter. Så har vi selvfølgelig de bakterielle tilstande, som giver altså
in akuten Meningitis. Die Rührtyp ist Infektionsmedizin. In der Ecke wäre das Duo-diagnostische Problem. Liegt mehr diagnostisches Problem RWSDR, chronis basalt in chronis basalt aseptisch Meningitis, die wisst ihr, in echte purulent Meningitis. Die Liga ist basalt her, die kann vor Hyrosee-Verlust, die kann vor Infarkt oder die kann vor Kranienerve vorwirken, die Drehkomplikationen, man kann sehen her. Und da ist man denke Neuroborreliose, man kann denke Syphilis und man kann denke TB. So mit Triosis, so haben wir also die Patienten, die kommen in mit relativ akut Huepine, som har en blank CT-anke, som en blank lumbalpunktur, men alligevel fejler nu alvorligt. Ikke? Også, hvad kan det være? Jo, her har vi en ung kvinde med idiopatisk intrakraniel hypertension. Hun har papilødem, ikke også? 95 ud af 100 er unge kvinder i fertil alder, og som er overvægtige, ikke også? Det er den klassiske præsentation. De kan jo miste synet. Derfor skal man ikke tale om benign intrakraniel hypertension. Så har vi det, som vi kalder for pres posterior reversibelt encefalopatisyndrom, som man kan se ved sekundær blodtryksforhøjelse. Det var man tidligere kaldt en hypertensiv encefalopati, som dog også er associeret med mange forskellige andre tilstande, for eksempel kemoterapi, organtransplantationer. Sekundær hypertension, her har vi en ung kvinde igen med et feokromosytom, som var gravid. Det kan give akut huepine, akut blodtrykskrise, og det debuterer gerne under graviditeten, fordi den uterus vokser og presser på det der feokromosytom. Så har vi selvfølgelig en anden peripartum komplikation, pituitær apopleksi, hvor man altså på grund af hormonforandringer får en akut vækst i sit hypofyseadenom, som man ikke har set før, som debuterer med en akut blødning, hvor man kan blive bevidsthedspåvirket, akut huepine, får en Addison-krise og en muskelparese. Så har vi selvfølgelig arteritis temporalis, giant cell arteritis, som vi sikkert alle husker. Det er også ikke kun, at man kan blive blind, men man kan akkumulere infarkt og døre i det her. Jeg har set 2 patienter inden for de sidste 3 år, som simpelthen ikke ville respondere på immunsuppressiver og døre i det her. Og til sidst så skal man altid huske på, at man kan have en neuromuskulær neuromuskulær respirationssvigt. Det vil sige, hvis man har patienter, som har en her, som en pumpedisease eller lymfekirteldisease, en kendt myopati og kommer med og klager over morgenhuepine, så er det fordi, de har en hyperkapni. Det vil sige, de ventilerer ikke deres CO2 ud. Når det kommer op i vertikalen, så ventilerer de ud. Så det er patienter, som dør i CO2-narkose, hvis de ikke får en CPAP. Om not, eller BPAP, non-invasiv monitoring. Det her er det sidste slide. CT-negativ huepine har en plethora diagnoser, som kan inddeles i angiopositive, angionegative, CSF-positive og angionegative, CSF-negative. Dissektioner, intra-extrakraniel vasospasma, sinusventrombose, CSF-positive, infektiøse, viral, septiske, subarachnoidal blødning, warning leak, og de negative IIH, pres, eklempsi, feokromocytom, pituitær apopleksi, giant cell arteritis, hyperkapni, kolilte forgiftning er en meget vigtig differentiel diagnose, og selvfølgelig også et glaukom, selvom det ikke er, selvom man ikke dør af det. Tak, det var det hele.